Jeg tror, at Mads Kyd bliver Danmarks topscorer. Jeg har meget lyst til at sige mig selv, men jeg tror, jeg må give den til Mads Kyd. Ej, han selv sagt sig selv. Kan man godt sige sig selv? Så gør jeg. Vores optakt har været rigtig god. Vi træner godt, og vi er i volleyball-isolation herover i Jylland. Alle tanker de går frem mod EM til Nordmakedonien. Vi er totalt locked in. Jeg glæder mig mest til at spille mod Nordmakedonien i Nordmakedonien. Fordi at, jeg ved, hvor motiveret de er, og jeg ved, at de spiller på hjemmebane. Og det er en kamp, som er rigtig vigtig for os i forhold til at gå videre fra puljen. Så det tror jeg bliver den sjoveste kamp. Jeg kan mærke, at jeg virkelig ser frem til det, og jeg virkelig glæder mig. Hvordan vi klarer os, det er ikke noget, jeg er nervøs for. Jeg er bare klar til at give den gas. Kød. Ja, den er ret fed. Ja, jeg er også en sukker for hvidt tøj, men den røde er også fed. Rigtig Danmark. Må jeg ikke beholde det? Nej, du får det bare. En god pregame nap. Kan jeg godt lide. Altså lige at tage en lille lur, så man føler sig frisk, når man skal spille. De fleste sange kan faktisk få mig ret godt op at køre. Når jeg er udlandet, kan jeg godt lide at høre danske sange faktisk. Jamen altså, ukendt kunstner er jeg faktisk god til. Så er Ice Kid, jeg har også noget Clara her. Casey er også god faktisk. Det er jo ikke mere end en halvanden måneds tid siden, vi var samlet til Golden League, så det er ret nemt at starte op igen. Vi kender hinanden, og vi ved, hvad vi kan, og vi kan bygge videre på noget, vi har arbejdet på igennem flere sæsoner.